Velkommen til den her video. Vi har om ungdomskultur i vores problemforværing. Der fokuserer vi på forskellen på at være ung i Danmark og på at være ung i Thailand. Og Jojo, hvordan er forskellen på at være ung i Danmark og på at være ung i Thailand? Ikke så meget forskel. Altså, jeg synes i Danmark, de unge, de trækker. Det er også mange, der tager i fest næste hver uge og drikker. Men i Thailand, de gør det også. Men ja, altså i Danmark, det er ikke ulovligt, hvor dem der unge over 14, hvor man kan drikke alkohol. Er det ikke over 16 eller over 15 i Danmark? Ja, men i Thailand, vi må ikke indtil vi er over 18, men vi gør alligevel. I Thailand, vi kan drikke, når vi er over 18. Det er også meget forskel i Danmark og Thailand. Hvordan er skolen anderledes i forhold til den i Danmark? Vi har kun en pause til en dag, hvor vi skal ned og spise frokost. Ja, ungdom i Danmark. Jamen, fest og drikke og være sammen med venner. Og ja, bare have det sjovt. Jeg tror, det er sådan lidt forskelligt, om man går i faktisk, om man går på gymnasiet, eller om man går i folkeskole eller sådan noget. Fordi jeg tror, når jeg starter på gymnasiet, så går jeg ikke til helt lige så mange fester og sådan noget. Vi er jo en af lande i Europa, som drikker eller meget. Ja. Ja. Og så videre til et indslag, som vi har fået af Jakob Bo Ditzel. Han har været nede og kigge på, hvad unge mennesker de køber ja, jeg kan lige huske, hvor det var i sådan et supermarked. Yes. Så det skal vi se nu. Velkommen til Zulu Kultur 2. I dag er vi taget til Netto, hvor vi så vil se lidt på ungdomskulturen inde i Netto, og hvad de forskellige unge de køber. Så lad os gå ind og se, hvad der sker derinde. Kom med! Det er godt få den her. Der er fucking alkohol i. Står lige her. Jeg vil godt få sådan en. Please. Jeg skal også lige have en banan med. Fuck, der er meget øl, man. Fuck, man. Bare lige sådan en her. Og så er den tom, og så drikker jeg lige en til. Fuck, man. Carlsberg. Det er dør på det her kongelige danske hof. Jeg skulle da også selv, mand. Se det her. Det her, det er dansk kultur. Det er kokain, det her. Lige 2 kilo kokain der, og lige taget på banen der. Fandme godt. Det skal fandme også af. Du ved godt, det er kokain, det der, ikke? Det er sgu da kokain. Du kan jo se, det er jo helt vildt. Det er jo kokain. Det var så alt for i dag i Zulu Kultur 2 og med ungdomskultur, så hej. Yep. Det var skide sjovt, det klip. Det var sådan næsten alt, hvad vi havde i dag. Det var faktisk alt, hvad vi havde i dag. Ja, og tak fordi I gad så med. Og husk at like, subscribe og tryk på den der lille klokke ved siden af subscribe-knappen, så får I en notifikation hver gang jeg lægger en video ud. Så hey.